Jeg er altid i gang med kreative projekter, men jeg har aldrig troet, at et job inden for byggeriet var noget for mig. På uddannelsen fandt jeg ud af, at det handler om at skabe noget med sine hænder. Og det er faktisk det, jeg elsker. I Danmark er vi kendt for vores håndværk og smukke design. Og jeg synes, det er virkelig spændende at nørde med materialer og lære nye teknikker. Mine forældre driver et økologisk landbrug på Fyn, så det er ret naturligt for mig at være bevidst om bæredygtighed og klima. Det er vigtigt for mig, at det, jeg er med til at lave, det er noget, der holder de næste mange år. Jeg kan godt lide at cykle forbi steder og så kunne tænke, det der, det har jeg sgu været med til at bygge.